Der var altså lige en lille video til her. Før var der jo lige en rundtur rundt på sættet bagfra. Men måske nemmere at fornemme, hvordan det faktisk ser ud. Ja, det giver det sådan en tur her rundt. Det er også faktisk ret lækker tromse. Og selvom de ser en lille smule underlig ud, jeg vil så sige, af en eller anden mærkelig årsag, så ser det mere hvide ud på denne her film, end det er i virkeligheden. De er en lille smule mere creme, eller sådan lidt mere creme-gule hvide. Altså, det er creme-hvide, men anelse mere gule nuance. Men flot er det da. Det er underligt her. Sidelæns ud og mærkeligt system der. Ja, sjovt er det der. Jeg har aldrig nogensinde taget det med at spille selv. Men det er fordi jeg er så mega doven. Ups. Nu skal jeg tænke over hvad jeg siger her, det kan I jo høre. Nå, ved du med det? En af mine bedste venner, Drumgear. Han var altså også en god ven. Tai 12x6. Tai Tui. Nå. Det var cirka det. Farvel til bakken.